scoring ude bagfra. Det er godt lavet af Camilla Dalby. Op i banen der. Og så accelererer en vidunderlig trukket underhånd fra. Så du den, Ben Nygaard? Camilla Dalby trukket helt op. Det er nyde det. Det er et jættegodt skud. Ja, det er jo efterår. Arm på. Afslutning fra Dalby. Der er forkælet også i den her første halvleg. Anders. Også for Camilla Dalby igen. Og så punkterer Camilla Dalby lige ind i scoringspause hos Randers. Det nåede lige rundt. Det er godt, Randers har Camilla Dalby.